eller noget. Eller noget. Ja, men ja. Vil du sige noget til mig? Nej, du ser forrygende ud. Jamen tak skal du have. Ja, det gør du, ser fantastisk ud. Det gør du også. Ja. Din alder taget i betragtning. Men men i hvert fald, du vandt jo der for 40 år siden, og ja, man kan sige, du var heller ikke helt ung, dengang du vandt. Men Claus, kan du lige snakke lidt til ham? Ja, hende mener. Men i hvert fald, så er det jo sådan, når man så vinder det her Danske Melodi Grand Prix, så skal man jo repræsentere Danmark i det store Eurovision. Ja. Eurovision Song Contest. Ja. Og det glæder man sig til at skulle ud og se verden der. Og hvor var det så, du skulle hen, da du skulle repræsentere Danmark? Altså, jeg havde drømt om at komme til Italien eller Frankrig eller noget. Jeg kom til Norge. Så vil det gå. Det må være skønt for en nordmand at skulle til Norge der og opleve det. Ja. Ja. Men det var jo fordi, at Norge jo vandt året før i 1985. Det gjorde de nemlig, og for en gang skyld fik vi ikke 0 point. Det var jo godt. Og det var Bobby Sox, der vandt med en sang, der hed La Desvinja. Ja, det var det. Og nu er det jo så, jeg tænker, Lise Rovik, at jeg har en lille våd drøm om at få lov at synge, den her sang med en rigtig nordmand. Jeg ved ikke, hvor godt min norsk er, men jeg kan gøre så godt. Vil du have lyst til at prøve det? Det vil jeg da i hvert fald have lyst til. Det var med heldigt, for det er planlagt i programmet, så vi kører. Ja, det. Did